Hvad så sammen, du ved, velkommen til min andre metode, og velkommen tilbage til endnu et afsnit af min FIFA 21 AGF KMO. Det er i dag blevet tid til episode 33, hvilket som vildt at tænke på, at det er nu den anden længste serie, vi har haft på kanalen. Men 33 episoder, og vi vandrer stadigvæk en 4-5 episoder tilbage eller sådan noget. Plus EM, så det kan faktisk godt være, der kommer til at gå lidt tid nu, før den her serien bliver færdig. Og det er også derfor, som I ved, jeg uploader hver anden dag nu med AGF. For at blive færdig med det, inden FIFA 22 udkommer. Nå, men her, jeg har ændret et par ting siden sidste episode, fordi som de fleste af jer nok godt ved, så er vi blevet landstræner for ingen ringer end det danske landshold. Og som I nok ved, de fleste af jer, måske nogen ved det ikke, måske nogen af jer ikke ved det her, men FIFA 21, der spiller Danmark i deres trøje for VM 2018. Jeg håber virkelig, at FIFA 22, der spiller Danmark i det landstrøje, det hedder til EM, fordi jeg skal altså sige, de EM trøje vi havde, det kommer til at blive nogle af de mest ikoniske, i de mange næste år, fordi at EM blev ligesom husket for at være den her tid, hvor Danmark gik hele vejen til semifinalen. Og det var bare, altså jeg siger det bare ikke, hvis der er nogen, der havde den mest eventfulde EM i år, så var det jo Danmark, så derfor så kommer den trøje, Danmark spillede i, til at være, ikonisk i det danske historie for de mange næste år. Og med dem og herrer, jeg har været inde og ændre på trøjerne, fordi jeg var ikke så glad for, at vi skulle spille VM-trøjerne. Så, med dem og herrer, her har vi simpelthen trøjerne fra EM 2020. Jeg skal være lidt sige, jeg har prøvet at lave den så godt som muligt, fordi inde på FIFA Kit Creator hjemmesiden, der kunne jeg ikke lave den 100% sådan var i virkeligheden. For det første, så er der jo fire røde pile på ærmerne. Jeg kunne få to, hvilket som jeg er lidt ærgerlig over, men der var simpelthen ikke den template, jeg skulle bruge til at kunne få fire. Soundwaves, altså de her lydbølger fra den danske nationalsang, det ser ikke skide godt ud, man kan knap nok se dem på trøjen. Det kan man heller ikke rigtig i virkeligheden, hvis man, altså man skal virkelig kigge godt på, men altså, det gør ikke det store, men ja, altså det er ikke, det kunne godt være lidt bedre, men altså, ved du, det er bedre end ikke at have, altså bare have den VM-trøje for 2018, så er jeg stadigvæk glad for, at vi fik det her. Så det her, det er nu trøjen, som vi kommer til at spille VM i, gør det ret bare at spille for det danske landshold, det der KM-ort. Jeg vil stadigvæk hellere have det her end VM-trøjen. Men med dem her, nok om det, lad os komme i gang med dagens episode. I dag, så har vi en masse simulationskampe, fordi som I nok ved, så skal vi have simuleret de her landsholdskampe her, fordi dem har jeg ikke tænkt mig at bruge tid på, fordi at jeg kan ikke nå at blive færdig med det serie her inden FIFA 22, hvis jeg skal spille alle landsholdskampene. Der venter jeg med EM, og så simulerer vi dem her. Så vi skal også simulere Horsens, vi skal simulere Nordsjælland, og den her pokalturnering her mod Midtjylland. Så vi skal spille to gange Bayern i dag i Champions League, og en kamp mod Midtjylland Superligaen. Og så herover der skal vi simulere Lyngby, New Zealand, Nordsjælland, OB, Tyskland. Og her skal vi simulere Brøndby Vejle, så altså, vi simulerer stort set alle Superliga-kampe, der ikke er SK i Midtjylland. Ja, det gør vi. Så jeg sparer så ud her med at springe direkte ned til den 13. Vi starter med at tabe. At tabe 3-0 til Tyskland. Ja, det kunne godt ske i virkeligheden. Jeg tror dog, vores landshold er bedre end det. Havde det været virkeligheden, så tror jeg faktisk, vi havde en chance for at slå dem. I hvert fald spille uafgjort. Det gjorde vi jo. Var det lige inden EM, vi rent faktisk spille uafgjort mod dem? Det ved jeg ikke. Men vi er 3-0 over Australien, hvilket som lækkert at se. Men nok om det. De kammer også fuldstændig ligegyldigt. Jeg kan se, at Sabi han er gået op i 79. Jeg ved ikke, om han har været det lang tid, men jeg mener ikke, at jeg har set ham i 79. Det er lækkert at se. Højere så vi sidste episode, har vi lige gået 81, hvilket er fuldstændig mad. Jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med holdet. Husk, vi har kampen her mod Horsens, og vi burde meget gerne vinde. Vi spiller 1-1. Okay, Marlon Lum scorer. Dagen, 1-1 mod Horsens. Det er godt nok ringe. Heldigvis så bringer jeg os ikke ned på en anden plads. Vi fortsætter stadigvæk med at lægge dem med. Hvis vi taber en kamp, og hvis jeg lige vinder, så ser det stadigvæk ud til, at vi kommer til at føre Superligaen. Men altså, jeg kunne godt helst tænke mig i sådan en situationskamp mod Horsens hold. Et Horsens hold, som er et bundhold. Please, lad mig smide pointen væk mod dem. Men nok om det med dem her, vi er kommet til den første kamp, vi kommer til at spille i dagens episode. Det bliver selvfølgelig mod Bayern München. Det her, det er udsynligt største kamp. Og det er faktisk også vigtigt, at jeg prøver bedst på at få point her. Fordi som I nok ved, Valencia, som er det hold, jeg kommer til nok mest at kæmpe imod, om at få den her tredje plads. De slog i Bayern sidste episode. Og det gør, at hvis vi taber til Bayern nu, og Valencia samtidig slår Moskva, så er der altså et bjerg, vi skal til at bestige. Og det bjerg, det kunne jeg helst godt undgå. Så hvis vi kunne få en uafgjort mod Bayern, vil jeg tage det. Men jeg tror, det kommer til at blive svært, og jeg tror måske, Bayern de kommer til at dominere den kamp her. Men altså, jeg kunne også godt overraske, fordi der er nogle gange, hvor det er de små hold, der er de svære, og de store hold, som er nemme. Og det er på grund af, at de nok højst sygt, de presser rigtig meget, og det giver os bedre mulighed for kontraangreb. Og AGF, vores AGF-hold er ikke dårligt på kontramuligheder. Men det vil gå med dem her. Kamp imod Bayern i Champions League. Lad os komme i gang med kampen. Og lad os håbe på, at vi kan tage en sejr. Eller ikke en sejr, men
Hvad er minimum point? Oh my god, Spike. Jeg siger det bare, han redder sindssygt mange af de der 1v1-situationer der, hvilket som jeg ved, der er mange moment, der ikke gør. Men altså, Bayern presser ufattelig meget her efter de første 7 minutter spillet. Og godt kommet Lopez. Kan vi få den der bold op? Måske en lille mulighed her til os, hvis vi tager en hurtig barkok. Lægger den til Sabi. Der er masser af plads til dem her. Tager lidt lille træk der. Lægger en bold til Dolian Marle ned i dybden. Og den får Syle samlet op. Men altså, det er det, der jeg mener. Når, så snart de har været angreb, og vi får bolden fra dem, så gælder det bare med angreb hurtigt, fordi at, det er der, vi har den bedste chance. Ej. Så kunne den ikke holde længere. Bayern har 100% fortjent det mål der, men altså, det gør stadig ondt. Og ja, det ligner meget, at de to Bayern-kampe, vi kommer til at møde her, der skal jeg virkelig prøve det bedste på at... Jeg ved sgu ikke, for jeg tror lidt, den eneste mulighed, vi har lige nu, det er... Jeg ved ikke, om der er mulighed for overhovedet at gå videre, hvis vi taber til Bayern de to kampe her, vi har mod dem. Om vi så, hvis vi så vinder Valencia og Spartak Moskva bagefter, om vi så stadig har en chance. Den ser ikke god ud, og jeg kan lige så godt sige, nu Champions League, det ser svært ud for os. Fordi vi skal møde Bayern igen lige om lidt. Men ja, koldt vand i blodet. Prøv at komme igen. Jesus fucking Christ, man. Altså, jeg siger det bare godt. Det er virkelig deres chancer, de får. Det er ikke kønt, men de får dem. Hvorimod vores. Jeg skal ikke sige FIFA, det er lort, vel. For det har jeg jo sagt mange gange. Men der er så mange gange, hvor jeg har spillet hen, hvor jeg har sigtet hen mod en. Prøvet at spille hen til ham. Og så kommer han bare til en helt anden spiller, som er dækket op. Altså, det er bare så... Lad være med at spille den hen til en anden spiller, hvor jeg ikke sigter hen. Ja, det er da ikke god. Og altså, den her kamp, der har det været lidt slemt, fordi at... Jeg har haft en mulighed, hvor at der kunne komme, vi kunne have fået noget større, hvis at ikke... det var fordi FIFA, de valgte at spille den til modstanderen, men altså, det er i orden. Kom nu. Til Sabi. Bag mine damer og herrer, så står der 1-1, og det var lige præcis det, der jeg mente med, at vi skal virkelig, virkelig tage chancer, når vi får dem. Fordi når Bayern, de står ude af position, eller når de står ude af position, men når de står for langt op i banen, så har vi altså Sabi, Marlen og Kamardine, hvilket som, når man tænker over det godt, de tre spillere, altså, de er jo mega hurtige op i angrebet, og det passer perfekt, fordi vi får så mange kontramuligheder. Og there we go, så står der 1-1, god bold fra Sabi til Marlen, og det er, ja, det kunne alle regne ud, den der. Når det er to spillere lige mod målmanden, så skal den bare spilles over til ham, der er fri. Og bum, Sabi, åben mål, ligger den ind, stikker. Hvis du havde misset den af Sabi, så havde jeg sendt dig direkte tilbage til OB, eller Hobro, hvis det skal være så langt ned, vi går. Men ja, there you go, 1-1. Jeg vil virkelig, virkelig gerne tage ind i den kamp her. Okay, jeg troede, Spikler havde den der. Det havde den ikke, og ja, det var ikke skide godt, det der. Richarlison gør det til 2-1 igen, og oh my god. Vi havde den rimelig okay periode der, hvor vi havde det i boldbesiddelse. Det var ikke, fordi vi kom til nogle chancer og sådan, men vi dominerede nærmest i boldbesiddelse den her halvleg. Men altså, den der bold der, Smeichel løg ud i det. Jeg tror, det, han kunne godt have prøvet at bokse den væk, synes jeg, det mindste godt. Altså, det synes jeg godt, han kunne have gjort, men ja, der er ikke rigtig noget at gøre for Terry Clamp. Richarlison er dobbelt så stor, så... Altså, det er en unfair kamp for ham, men ja. Ufortjent mål. Det vil ikke være en overdrivelse. Sådan et mål, der burde ikke eksistere. Jeg siger det bare ikke også. Sådan et mål, der burde vitterligt ikke eksistere. Smile her. Han har spillet så godt. Og så laver han den der. Fordi lige til at komme on. Altså, det kommer måske så hurtigt, han ikke kan nå at reagere på den. Fair nok. Altid det mål der. Goddammit, 3-1, kammer lukket, slukket, Bayern vinder. Gider tilskuerne godt lade være med at brokse, når alle og enhver legit kunne se, der er bold imellem der. Jeg siger det bare godt. Fejlafleveringer i dag, det er legit nøgleordet for den her kamp her. Fordi fejlafleveringer... Jeg har aldrig lavet så mange fejlleveringer. Jeg tror legit, der er flere fejlleveringer i den her kamp end resten af serien til sammen. Det er fuldstændig åndssvagt. Og jeg siger det bare ikke. Nej, jeg siger ikke, at vi havde vundet. Jeg siger ikke engang, at vi havde spillet uafgjort, hvis ikke det var på grund af de fejlleveringer. Men siger det bare ikke. Jeg har sjældent lavet så mange fejlleveringer. Og halvdelen af gangene, der føler jeg altså, at jeg spillede til en spiller, som stod lige foran mig. Men altså ja, 3-1 til Bayern. Det er fortjent. Det er det 100%.
Men jeg føler heller ikke, at, at de afleveringer, jeg prøvede at lave, de... kæft, det var en lorte kamp. Og der kan vi se, mine damer her. Valencia slår Spartak Moskva, og vi skal spille det samme hold igen. Vi skal spille Bayern, men det skal spille Moskva. Og det bliver det samme der. Så jeg tror, vi godt kan officielt nu sige, at Champions League, det er... Det bliver ikke til den her gang. Vi har tabt en kamp og spillet 2-0, og vi har faktisk ikke vundet nu. Vi kunne have vundet Moskva. Hvis jeg har fundet den der kamp mod Moskva i sidste episode, så kunne vi stadigvæk have været med i det, men nope. Vi har en situationskamp her imod Nordstrand, og det er en hovedsymerisk kamp, som vi kommer til at gøre. Jeg så bare, det var lige hurtigt, at Marl, han var gået i 86, hvilket som ligger og se Nørregård og Lobo score. Men ja, her kan vi se det. Marl, holy shit, det er faktisk... Okay, der er faktisk en del, der er gået op her. Marl er gået 86, Kamaldin er gået 78, Nørregård er gået 80, Rodan er gået 78, Lamptey er gået 76. Der er faktisk mange her, der er gået op. Barkok er vist også gået 77. Jeg så også, at Søndergaard er gået 75, Hiroki Abe er gået, han er gået 75. Der er rigtig mange spillere her, der lige pludselig bare er gået op, hvilket som ikke giver helt mening, fordi resultaterne på det seneste har ikke været helt, som jeg havde håbet. Men altså, sure, det er i orden. Kamp her mod Midtjylland. Jeg har valgt at putte stort set hele andet holdet ind. Vi har selvfølgelig kun lige Rodon og Lopez, som faktisk er de to eneste spillere, som er på start indenfor. Søndergaard, jeg har valgt at bænke ham, fordi at Barkok, han er faktisk begyndt at gå rimelig meget op. Han er gået 77, og inden længe, så bliver han 78. Han kommer til at blive 78 meget kortere tid end Søndergaard. Han kommer til at blive 76. Så derfor, så er Søndergaard nu en udskifter, hvilket som jeg ikke er meget for, men Barkok, han var ikke meningen, at han skulle være decideret bedre end Søndergaard, men det har bare blevet, så Lopez og Rodon er de to eneste, hvad hedder det, startelver. Vi husker kampen her, jeg tror faktisk måske stadig, vi har en chance at vinde over dem, tabet 2-1, hvilket som jeg er rigtig positiv over, fordi Superpokalen spilder tid, og spilder kampen, spilder energi, så godt vi ud af den, godt vi ud af den turnering nu. Jeg lader mærke til, at vi har en del centralbacks her på holdet, og jeg tror egentlig godt, vi kan nøjes med måske at spille en ud. Fordi der er en spiller, jeg rigtig, rigtig godt kunne tænke mig at tage på landsholdet. Jeg ved godt, det her er lidt ligegyldigt, fordi det er egentlig bare, hvad hedder det, venskabskampe. Men jeg tror allerede nok, de fleste af jer har regnet ud, så jeg tror, jeg prøver at se, om jeg bytter Victor Nielsen ud. Og så putter jeg Oscar motherfucking Søndergaard ind, så han kan få sin debut på landsholdet. Han er lige blevet udskiftet for AGF, men når det er styrelandsholdet, så skal Søndergaard være der. Det har vi simpelthen med damer her. Oscar motherfucking Søndergaard. Han har somehow overtaget nummer 10 fra Eriksen, hvilket som jeg ikke helt forstår, hvordan det er muligt. Men hey, det er fint. Oscar Søndergaard nummer 10 på landsholdet. Den troede jeg aldrig skulle se, men der er han 17 år, og han er på landsholdet. Det er... jeg tror, det er det mest urealistiske nogensinde at se, fordi der er legit, altså det er jo, hvad er det, U19 og U21, altså, og så kommer han på herre A-landsholdet, som 17-årig. Altså det er dispensation, hvis jeg nogensinde har set det. Men det holdt sendt ind i dem her, så tænker jeg, at det er på tide, at vi skal i gang med kamp nummer 2, som bliver Midtjylland. Og det kan godt kunne blive svært den her. Jeg har sagt førhen, at de burde være ret nemme, fordi at, altså SFK var nem. Endte næsten med at tale til dem. Vi endte med at dog vende, fordi vi fik vendt ret hurtigt til sidst. Men altså, jeg undermoderer ikke Midtjylland. De kan sikkert være svære, men altså, de kan også være nemme. Jeg skal ikke kunne sige det. Det var, by the way, et rigtig dårligt skud for højre. Nu kan vi gå med dem her. Det her, det bliver muligvis sidste Superliga-kamp i noget tid, fordi at, som jeg siger, det er kun, når vi skal møde Midtjylland FCK, at jeg kommer til at spille i kampen her, og næste gang, vi skal møde FCK Midtjylland, det bliver efter januar. Så der kommer til at gå noget tid, før at, vi skal møde Midtjylland FCK igen. Så nu skal vi nyde det, mens vi kan. Bakker her med skud udefra. Det skulle jeg ikke have gjort. Så, god bold her til Kamaldin. Der er ikke meget plads at gøre godt med her, men vi tager et lille træk her, finesser den, og det var der godt nok et vanvittigt godt skud fra Kamaldin, som, god damn. Nu er vi her for Don Marlin. Den skulle meget gerne bare sættes ind, kommer måske lidt ind i en skarp vinkel, men målmanden kommer alt for langt ud, og så laver jeg den, som jeg altid plejer at blive lavet på, altså det der med at løbe ud i målmanden, og så er der bare alt for meget plads til, at det kan blive loppet, så there you go. Don Marlin tipper den over målmanden, og jeg var faktisk et lille bitte smule, jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre, fordi at jeg kom ind i en spidsvinkel, og det er nogle gange svært at score fra en spidsvinkel, men heldigvis, så gav målmanden mig en kæmpe mulighed, og jeg tog den, og there we go, 1-0 efter 40 minutter, det fortjent, men det tog der i hvert fald sin tid, der. Først har jeg Don med det her, og okay tilfreds, men jeg vil sige så meget, vi har domineret, Smarkel har sat godt i bolden, så det har måske, det ved jeg faktisk ikke, man har, men hvis vi kigger på kampfaktoren her, så siger den,
Okay, det er meget klemt. Jeg kommer til at foretage mig på udskiftning her i hvert fald, og det er, at jeg vil gerne have, at vores hold det nu bliver klar, for jeg tror godt, vi kan stadig vinde om Midtjylland med Ryan Burke og Hedde Okiyabe inden. Jeg kan godt tænke mig, at Marlin og Kamal Dean, de bliver klar til Bayern-kampen, så jeg laver en dobbelt udskiftning her til første halvleg, hvilket som er risky business, men det skal ske. Ja, de giver mig alt for mange muligheder med dem her. Og så står der 2-0. Altså, det er helt åndssvagt, hvordan Midtjyllands forsvar, de kan lade Ryan Burke komme så nemt igennem. Jeg mener, prøv lige over det der bum. De står og sover over Derek Goh. Prøv lige hurtigt at tage et træk over til mit højre ben, så jeg nemmere kan finde sådan uden af målmanden. Og det virker, og så står der 2-0. Meget kort tid, og det der jeg gør, jeg siger det bare godt. Måske skal jeg faktisk, han hedder ikke Ryan Burke, jeg skal lade ham kalde Ryan Burke, han hedder Oliver Burke. Måske jeg skal begynde at putte Oliver Burke ind noget mere, fordi han virker mere som en super substitution. En super sub, altså han kommer ind og gør det godt fra sekunden han kommer ind. Så det kan godt være, at det er det, vi skal gøre mod Bayern, hvis vi kommer bagud, eller mangler en angriber til at score sit mål. Så putter jeg altså Burke ind, fordi han kan vende kamp meget hurtigt. Oh my god! Okay, det er ikke noget kønt mål. Jeg skulle lige sige, hvis Oliver Burke havde lavet et mål, der gør. Det er også svært, hvor meget han scorer i forhold til, hvor lidt han er inde. Men Derek Goh bare kan gøre det på en rebound. Og det er selvfølgelig til Oliver Burkes fortjeneste. Lige før, at han lavede et mål der. Det var også, altså, kunne det godt have været straffespark det der? I don't know. Men i hvert fald, den kigger også ind på rebounden. Så det er ligegyldigt, men altså, måske det er voldsomt nok, at deres mål man bare kom ud og jorde Oliver Burke. Men Derek Goh 3-0. Kampen er lukket. Og jeg er glad for, at Midtjylland, de er en hel del nemmere end FCK, var. Hvilket så ikke rigtig giver nogen mening, fordi Midtjylland, de ligger på en anden plads, og FCK, de ligger ikke engang i top 6. Men altså, ja, nogle hold har det bare svært mod andre. Hehehe, Søndergaard, første gang han rører bolden, og så scorer han simpelthen til 4-0. Ja, kampen den er lukket og slukket, der er ikke meget at gøre, men altså, der er heller ikke meget for Midtjylland. Altså, det er legit en 3-1 situation mod deres forsvar. Og jeg ser at Søndergaard han er fri, Oscar Søndergaard, og ja, så er det simpelt. 4-0. Vi har smadret Midtjylland i dag. Jeg tror måske jeg er kommet til et punkt nu, hvor det er, at jeg tænker, at vi bare skal simulere alle Superliga-kampe, fordi FCK er det eneste hold, der har givet mig noget som helst udfordring af dem, vi har spillet, fordi jeg ved godt, vi har spillet udgave mod Horsens, så vi har spillet udgave mod, hvad var det, Lyngby, så vi har faktisk spillet udgave mod de to dårligste hold i Superliga, hvis det ikke rigtig giver nogen mening, men altså, jeg siger det bare godt, det her det er jo fornemt. Kan vi få en chance med her, Hiroki Abe, lige et lille træk her, jeg ved ikke, okay, den havde Kuls læst, men damn. Kommer slutningen kampen, og vi venter egentlig bare på slut, for det kunne godt lige tænke mig at holde clean sheetet, så hvis de kunne komme væk fra vores område, ville det være lækkert. Jeg misser den der fuldstændig. Og Onyeka, indlæg, og okay, please Michael, please. Okay, Michael. Okay, det er i orden. Vi er ikke nogen målmand. Og hey! Jeg ved ikke hvorfor jeg bliver ved med at holde trekant med Michael. Jeg håber bare han går ud af jorde spilleren. Og det gjorde han selvfølgelig ikke. Og så kommer den der, som, ja, der var desværre ikke, der var højere nok ikke. Han var ikke høj nok til at kunne tage den der. Hvilket så var ærgerligt. Altså det, clean sheetet, det er vigtigt med de clean sheets. God damn it. Vi får en sejr, I guess, og vi bringer os endnu længere væk i Superligaen. Vi fører Superligaen med, hvad, i hvert fald 6 point over Midtjylland, så ja, det er ikke noget stort, at vi lukker det mål ind der, men altså, ja, det er vi der. Det er faktisk meget simpelt med dem her. Hvis vi taber til Bayern samtidig med Valencia, de vinder over Moskva, så er det officielt umuligt for os at komme ud af Champions League-gruppen. Så vi skal have point her, samtidig med Moskva, de skal vinde, eller ikke vinde, men det sted, de skal også have point, hvis vi skal gøre det her. Det vil sige, vi kan også godt vinde over Bayern samtidig med Valencia vinder, så har vi stadigvæk muligheder. Alt jeg siger er bare, det ligner meget, at det her det kommer til at blive en umulig opgave, og jeg har allerede målet rettet om den tredje plads der. Fordi for os, der alt vi gør, det er bare at slå Moskva og få den tredje plads og komme i Europa League. Men vi har en kamp her mod Bayern, som jeg kommer til at gøre mit bedste på at og ikke tabe den. Jeg ved ikke, om hvis vi får et point her samtidig med Valencia, de vinder om Moskva, om der stadigvæk er muligheder, men det må vi se. Det her det er bare lidt grund til, at jeg godt gad have Real Madrid. Og det er på grund af, at jeg gad godt spille på Santiago Bernabeu og have alt det der, der hedder det. Altså jeg siger det bare ikke også, at Chaco, der er musik, når spillerne går ind, der er musik, når der bliver scoret, og jeg ved godt, det er Corrie-striket, så det er måske lidt lige meget, men altså, I ved, mener, det kunne, det er Chaco, det er federe at spille på et stadion, der eksisterer, i stedet for bare at spille på, altså Bayern, der er ikke licens på Bayern stadion, så det vil sige, de spiller bare på Sanderson Park, som er et FIFA standard stadion, hvilket simpelthen er lidt ærgerligt, men det er i orden. Kan vi gøre noget her allerede nu, efter meget kort tid, længere bold her til Barkok, han skulle lige have taget
lille træk udenom, men det er i orden. Alright. Hovedet koldt. Masser af plads. Tager bare hele løbet med Kamaldin selv. Det tror jeg, vi gør. Lang hjørne. Rebound. Ja tak, med damer her. Okay, okay. Nu skal vi... skal vi have et kodehold her, med damer her. Vi fører... Før 1-0 over Bayern, og der gik meget kort tid. Det var, jeg ved ikke hvorfor jeg skyder. Jeg tror bare, jeg gik i panik. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle spille hen. Og så mange gange, som jeg gjorde før, prøvede jeg at spille mig hen til en større mulighed, hvor så ender med at bare blive blokeret eller noget. Så jeg tænker, ved du hvad, det bedste skyde der. Kommer på rebound til Manuel Sabi heldigvis, og så står der 1-0. Der er lang tid tilbage i kampen her, men jeg... please, sig, at vi kan spille en god kamp defensivt i dag. Og at Smeichel, han bare kan redde alt. Der er skade til Gnabry, by the way, som er... Nu skal jeg ikke sige, at jeg skader det godt, vel, men det er positivt for os. Jesus Christ. Jesus Christ. Hvorfor? Skift nu til Maxø, når jeg rent faktisk trykker. I stedet for, at jeg skal trykke 5 gange, før den må skifte til Maxø. Synes, det der er godt, det kan simpelthen... Vi kan ikke vinde, hvis det der skal ske. Hurtigt ved til Dolly Marlin. Masser af plads til ham. Kan vi få et mål til 2-0? Tag et lille træk her. Finesser den. Nej! Hvorfor kan det aldrig virke? Okay, nu ved jeg 100% aldrig nogensinde prøve at tage et træk, når man kommer i sådan en situation som den der. Jeg skulle bare skudt første gang. Please, godt Maxø. Sidste chance her til Bayern i en halvleg, og det bliver Zinchenko. Det ser ikke ud til at have lagt noget spilletid til. Hold for det der. Sidebak og Maxø har haft en vanvittig god kamp. Hvis jeg så bare får lov til at skifte til ham. Når Ref faktisk klikker R1, så vil det være lækkert, men altså, there we go. First half done. Vi har overlevet en hel halvleg. Nu gælder det bare med at holde den igen. Jeg tænker så ikke noget som helst. Jeg er nødt til at anti-jinx og sige, at vi taber den. Fordi så kan det være, at vi måske har en chance, men jeg tror, jeg er blevet til at spille defensivt nu. Måske endda prøver at gå i en defensiv position. Problemet var, hvis jeg går alt for defensivt, og vi så ender med at komme til at stå 1-1, så skal jeg til at begynde at spille balanceret igen. Men here we go. Oh my god, der er masser af plads til Marlen. Han er ikke offside, men det var her, denne gang skyder jeg første gang. Og så står der 2-0. Det ligner faktisk, at vi slår Bayern på deres hjemmebane. Og så, ja, prøv her. Hvis der nu går ned i kommentarfeltet, skriver lige, det her er urealistisk. Jeg er ligeglad. Jeg er så ligeglad, fordi det her, det handler mere om realisme. Det her, det handler om... Det ved jeg ikke, men okay, lad være med at skrive det der. Men det vil gå med det her. Dolly Marlen gør det til 2-0. Jeg så ham og prøvede virkelig hurtigt at komme med bolden op til ham. Og var lidt bange for, at det var lidt for sent, fordi han var utrolig fri. Og han stod også bare og ventede, giv mig bolden. Og så fik han bolden, og så leverede han varen, og there we go. 2-0. Jesus Christ. Jeg tror faktisk, den kamp her, den kan give os en chance for måske stadig gå ud af Champions League-gruppen. Oh god. Please! Men jeg prøver virkelig mit bedste på at bruge... Altså, jeg prøver mit bedste på at få Smeichel til at hoppe ned til højre, fordi jeg ved, at han vil skyde den derover. Jeg kan bare ikke få Smeichel til at hoppe til den side, jeg gerne vil. Jeg siger det bare ikke. Jeg savner lidt den feature, hvor det var, at man legit kunne skifte til målmanden, og så styre ham. Det kan man ikke længere, og det savner jeg, fordi det var virkelig, virkelig vigtigt, fordi så havde jeg meget sørgsagt været at redde den bold der, fordi... Altså, allerede der, så da han fik bolden, jeg vidste præcis, hvor han ville skyde den hen. Jeg kan bare ikke styre målmanden ordentligt til at få reddet den der bold, og there we go. Så står der 2-1. Det her, det er... vi skal virkelig, virkelig bruge det sejr. Jeg har virkelig ikke lyst til ikke at vinde, når vi har været foran 2-0 med så kort tid tilbage. Please. Please, Mojo. Spil lige de bedste FIFA, du nogensinde har spillet i dit liv. Godt, Kasper. Fuck, man. Højer, du er en levende legende. Nu skal du ikke fuck den op her. Jeg tror måske bare, vi er nødt til at satse på den der, så fuck den op af. Oh my god. Gå væk. Oh my god, jeg... Nørgaard, my man. Solé havde ikke... Altså, det var Solé, der skulle dække Gnabry op, men Solé, han når ikke reagerer på, at han kommer afsted. Jeg kan ikke blame ham, fordi han kom godt nok hurtigt afsted der, Gnabry. Min damer her, jeg tror, jeg ved, hvad tid det er blevet. Oliver Bøk, jeg sagde i Midtjylland-kampen, at du er en spiller, der kommer ind og gør det for os. Nu putter jeg dig ind i stedet for Dolly Marlen. Jeg går legit 14 ned i rating lige nu. 14 ned i rating. I håbet om, at du kan gøre det for os, det her. Fordi Oliver Bøk, han er en levende legende. Oh, fuck, man. Nej. Please.
Please. Oh my. Vi har ikke tid til det her. Kom nu videre. Åh, det kunne være så sygt, hvis Sabi kom videre der. Det kunne være så sygt, hvis Sabi kom videre der. Men vi når det ikke med dem her. Og vi får en 2-2. Ej, nej, nej. Seriøst, vi var foran 2-0. Det er som om, selvom man er foran 2-0 mod Bayern, men ved, det kommer til at gå galt. Og lige pludselig, så knapper bare psykopat mode. Og valgte at score 2 mål. Oh my god. Huh. Det giver stadigvæk mulighed måske for at kunne gå videre. Jeg skal være at sige, jeg tror det ikke, fordi Valencia de kommer 100 pt. Til at slå Moskva. Men altså, vi er færdige med Bayern nu. Og hvis vi er heldige og slår Valencia og Moskva, jeg ved ikke, om vi har det chance, men jeg har kun lov til at håbe. Og Moskva har ikke hjulpet sig det skid. Fuck jer, Moskva. I har virkelig ikke gjort en skid for at hjælpe os. Og det kommer ikke til at ske. Vi skal i Europa League. Jeg tror dog heldigvis, at vi godt kan klare den til Europa League, fordi Moskva de taber apparently til alle holdet under os. Så de kommer til at få tæsk Bayern, hvor vi måske kan få en udgang mod Valencia. Og så kan det være, at vi, ja, vi kan spille udgang mod Moskva, fordi Moskva de er et hul i jorden. Næst lige så meget som os, men altså, Champions League, done for os. Det var hyggeligt, så længe det varede. Nu er det Europa League, jeg kommer til at fokusere på. Men i hvert fald, mine damer og herrer, så er det her gang at afslutte video. Hvis I godt kunne lide den, meget gerne spille like. Er I nye og subscribe, hvis I tror, hvis I kan gøre det. Og så ses vi til næste video. I næste video, lad os lige hurtigt kigge på, hvad vi har af kampen i næste episode. Vi har Valencia, som vi kommer til at spille. Og alt efter, hvad vi klarer i Valencia-kampen, kan det godt være, at vi simulerer kampen mod Moskva. Så næste episode kan det faktisk godt være, at vi allerede kommer til jævnere måned. Og ja. Så ja, tak for at se med video. Jeg vil skyde. Peace.